En plads i semifinalen. Ja. Hvordan lyder det egentlig? Det er jeg godt tilfreds med. Glad for dagens kamp. Så jeg glæder mig til at skulle ud og give den gas igen i morgen. Hvad var det ved dagens kamp, som gør dig glad? Udover du vandt selvfølgelig. Udover jeg vandt. Det var sådan set bare kampen som helhed. Jeg synes, jeg kommer ind fra start af og er på og får over at spille mit spil fra start til slut. Så det er jeg glad for. Og jeg har hørt lidt om, du arbejder en del på din forhånd. Hvordan gik det med den i dag så? Jamen, det går godt. Det er blevet en helt naturlig del af spillet, af mit spil. Så det fylder ikke så meget, når jeg først går ind på banen. Så det er dejligt. Og nu står der så semifinale på menuen. Hvad tænker du om det? Jamen, det er da fedt. Det er altid sjovt, når vi nærmer os slutningen på sådan en uge her. Og, for det betyder, at det er gået godt, og jeg glæder mig bare til en god kamp i morgen. Jeg ved, at nu er vi fire dygtige tilbage, så det bliver helt sikkert en god kamp. Hvad siger mavefornemmelsen sådan umiddelbart? Den er vel altid med mig, men det skal den være. Den skal være på min side. Tak, og held og lykke. Tak.